Egentlig ikke andet end, at jeg virkelig brænder for det, jeg laver, og jeg bruger mit hjerte og min sjæl hver evig eneste gang, og det håber jeg selvfølgelig brænder igennem, og det tror jeg derfor, at der har været så meget succes omkring min musik. Din første single fra det kommende album, den hedder Olivia. Hvad handler den sang om? Den handler om en super dejlig pige, som jeg kendte, og som jeg stadig kender, som jeg stadig render ind i en gang imellem. Mm-hmm. Men jeg har kendt hende, siden jeg var 16 år, og det er en lang historie, men, mm-hmm. men jeg render stadig ind i den her pige, og så gør jeg mig nogle tanker, og jeg bekymrer mig lidt om hende. Hvad gemmer der så ellers på det kommende album? Jamen altså, der er jo gået 2 år siden sidst, så der gemmer sig både glade sange, men også nogle sørgelige sange. Og man kan sige, selvom at mine sidste par år har været, som du selv nævnte tidligere, altså jeg har virkelig haft så meget succes, så man kunne spørge mig, hvorfor at jeg overhovedet bliver ked af det nogensinde. Men det tror jeg egentlig, vi alle sammen gør, også selvom det går rigtig godt. Så albumet, det indeholder sørgelige sange, men også en masse glade sange, fordi jeg faktisk er rigtig glad. Jamen så lad os da høre, hvordan takler Rasmus Seebach en så stor succes i en ganske almindelig hverdag? Jamen, det ved jeg ikke rigtigt. Altså, jeg er jo bare enormt stolt, og jeg forsøger også. Men jeg må sige, når jeg så skal lave mit nye album her, så tror jeg også, det er vigtigt, at jeg ikke fokuserer så meget på succesen, men ligesom starter forfra og lader alle de nye sange, som man skal i gang med at skrive. Hver gang jeg skal lave et album, så skal det være ligesom at starte forfra for mig. Ellers så det går ikke, at jeg bare går og tænker, at jeg har regnet den ud, jeg ved præcis, hvordan den skal skæres, fordi det tror jeg vil miste en masse sjæl i musikken ved at tænke.